Hej, jeg vil gerne have lov til at slå et slag for træffetid på Rådhuset. Hver anden måned, der kan du møde borgmesteren og også udvalgsformand på Rådhuset, og så har du mulighed for at tale med os om lige præcis det, du har på hjertet. Og næste gang er på torsdag den 7. februar. Du behøver sikkert bestille tid. Du er velkommen. Jeg håber, vi ses.